Jeg er forelsket i min dreng, men hun stjal mit hjerte. Bror, jeg har taget nogle tab, jeg har betalt og lært. Jeg vil det samme for evigt. Jeg kan hælde dak og martini. Varm som dag, det ved de. Jeg ved det, why jeg wiggy. Vi gør det selvom det er risici. Fuck og fordobler på penge, dem tripler. Panser på banen, jeg vil drible det. Kan ikke følge mig også, når vi vennerne. Ikke fordi jeg kun har ret. Fordi jeg ikke lægger mig træt. Fyldt dak op i den kop, som jeg blander med noget andet. Jeg er queen, det på din dreng. Jeg er i D-square, den er under 100 milligram. Virkelig ikke værd held. Den der vej du vil at gå, den er ikke værd vel. Skal som at brød, vi spiser. Jeg ved den dreng kan lide mig. Panser har ikke nogen beviser på mig. Kan lave en handel, hvis du viser så mig. Ruller stærk, har det ligesom buer. Har synget i mine følelser, men jeg lærer dig ignorere det. Jorden